Vi har lavet en app, som hedder DiHealth Plus, som skal hjælpe diabetikere med at holde styr på alle deres ting, som for eksempel lægeaftaler og doseringer. Der findes i forvejen flere apps til diabetikere, men vi har samlet alle sådan redskaberne i én. Ja, vi har nogle forskellige funktioner i den her app. Ligesom den store funktion er der kalenderfunktionen. Det er her, hvor man kan samle det hele, alle de her lægeaftaler, og hvornår man skal tage sin medicin osv. Så har vi det, der hedder en beregner, som er en funktion, hvor man kan indtaste for eksempel sin blodsukkerværdi, og så vil man så få udregnet, hvad for noget mad, der er godt at spise for en. Så har vi det, der hedder kostguiden. Det er sådan en slags database, hvor der er en masse super lækre opskrifter, som er nemme at lave. Dem kan man så vinge af, og så ender de i den funktion, der hedder kostplanen, som ligesom også er en slags kalender, hvor man så kan have, hvad man skal spise til morgen, middag og aften, og det kan man så planlægge lang tid frem. Så har vi motionsguiden, som samme princip som kostguiden, også sådan en database, hvor der er en masse gode øvelser, som man så kan vinge af, og så vil de så ende i kalenderen. Og så har man også den funktion, der hedder Min Profil, hvor man kan lave sin egen profil, hvor man indtaster højde, alder, vægt, og hvad for en type diabetes man har, og så kan man logge ind og logge ud på forskellige enheder. Ja. Vi har noget almen viden også, der vi fortæller om, hvad er diabetes, blodsukkerværdier, insulinværdier, glykemisk indeks og tabel, som vi også selvfølgelig hænger op på den mad, som vi anbefaler. Den her app skiller sig ud, fordi den er unik. Vi samler, som sagt, som Maria også sagde, vi samler tingene i en. Der er Diacom og DiaPlus, men de har hver deres funktion, og vi samler det hele i en app her. Så hvis I vil høre mere om vores app, så kom til vores workshop.